Skal du kigge i kameraet eller ej, når du tager dit profilbillede? Og er der forskel på, hvad der fanger kvinder og mænds opmærksomhed, når de søger dates på nettet? Få svaret senere. Knap 7 ud af 10 danskere er i et fast parforhold. Og selvom netdating stadig bliver mere almindeligt, så begynder størstedelen af alle forhold alligevel ud i virkeligheden. De fleste danskere har mødt deres partner via jobbet. Det gælder 17%. 15% har fundet kærligheden igennem venner eller familie, mens 14% har fundet sammen på en bar. Kærligheden er begyndt at spire på et datingsite for 9% af danskerne. Dansk bøgeskov og musik og festglade mennesker. Altså, det må da nærmest være de optimale betingelser for at kunne møde nogen, man gerne vil være kærester med. Alligevel så kigger mange festivalgæster på Smukfest i Skanderborg efter en date på Snapchat. Ja, og Snapchat, for dem, der ikke kender det, det er jo sådan en app til mobiltelefonen, hvor man kan sende små billeder eller videobeskeder til hinanden. Men efter et par sekunder forsvinder den her besked altså hos modtageren. Ja. Og lad os lige prøve at se, fordi vi har faktisk været ude og møde festivalgæst Joost Aiso, da han gik på jagt efter en snapdate. Ja, hvad for en synes du lyder spændende? Åh, jamen, jeg kan godt lide sådan nogle lidt danske navne, så sådan noget som Katrine. Må jeg spørge, hvorfor ikke gå ud og møde en Katrine her i den virkelige verden, en tur på festivalpladsen i stedet for Snapchat-dating? Jamen, først og fremmest, så tror jeg, at folk de søger noget, hvis de tilmelder sig det her. Og så kan man få en bekræftelse på, at nu også ser godt ud. Så hvis hun så ser godt ud og en tier, kunne du så finde på at mødes med hende efterfølgende? Ja, det kunne jeg bestemt. 100%. Jamen, skal du så ikke sende hende en snap? Må jeg lige prøve at følge med her? Ja. Lad os lige prøve at tilføje hende. Hvad for en form for billede vil du så sende til Katrine By? Jamen, jeg er jo selfie-typen, så det er meget selfies, jeg sender. Men ellers så lige, hvad der sker rundt omkring mig. For eksempel, hvis jeg sidder flot ud over vandet, så kan man tage et billede af det, jeg sidder her. Så ved hun også, hvor jeg er henne. Og det er smart. Skal vi så ikke prøve at tage et billede og sende til hende? Vi tager lige et billede flot. Alle de smukke piger, der er derude. Nå, så er det jo spændende. Har du fået... har hun svaret hende, Katrine By? Hun har simpelthen lige svaret tilbage nu. Og jeg glæder mig til at se det. Så vil vi se, hvor hun er henne. Hun sidder over på den anden side af marken. Hun sidder helt over den anden side og ser beachball. Så ved jeg, hvor jeg kan finde hende. Så skriver jeg sådan, jeg kommer lige om 10 minutter, og så spørger jeg, om vi skal ses. Det bliver sådan, spændende, hva'? Så smider vi den der, og så håber vi på et godt svar. Og det rigtige. Vi krydser fingre. Fedt. Det hjælper rent faktisk, at vi krydser fingre, fordi du skal op og mødes med Katrine. Lige nu. Hvordan har du med, at du skal møde hende i levende liv og ikke kun på Snapchat? Det bliver skidespændende. Det er lidt mærkeligt, lidt surrealistisk, men jeg glæder mig godt til at se, hvem det er. Jeg aner ikke, jeg har set et lille billede af hende, og det er det. Det bliver spændende at møde hende i virkeligheden. Hej. Hedder du Katrine By? Det gør jeg. Hej, du får lige sådan en her. Hej. Det er fedt at møde dig. Ja, lige møde. Mega spændende. Det er da meget spændende, ja. Skide fedt snap, jeg fik af dig. Jeg vidste, hvor du var, så kunne jeg finde dig. Det er lige præcis, ikke? Hvad skal der så ske nu? Nu er det jo real life dating. Hvad skal der ske? Vi står et fantastisk sted. Masser af sand, masser af mennesker. Jeg synes bare, det er ud at være en del af løjerne. Ja. Godt. Jamen, held og lykke med det. I må have en rigtig god date. Vi vil gå over. Det er godt. Hej, hej. Hej. Vi har siden talt med Joost Aiso her, og ham og Katrine har snappet sammen, siden de mødtes. Og de skal i morgen mødes og høre Rasmus Seebach sammen på Smukfest. Det kan kun gå godt. Ja. Velkommen til dig, Jakob de Lichtenberg. Du er forsker i netdating og forfatter til bogen Datingens Psykologi. Jakob, hvad siger du til, at de unge mennesker ikke udnytter bøgeskoven og den fest, der er omkring dem, til ligesom at møde folk i virkeligheden, og i stedet for at gå i cyberspace, om man så må sige, og date? Synes, det er super fint, at folk bruger de her online-muligheder, der er. Men man siger, det er også lidt ærgerligt, når man står der, og der er optimale rammer for at møde andre, så er det jo meget vigtigt at kunne komme hen til dem. Altså, han kan se, der er et stort væld af mennesker, han kan kontakte, og kvinder der. Og der må man sige, at noget af det, der sker, og som ligesom er karakteristik for den her generation, der vokser op med sociale medier, hvor de ved, at de kan lave en rigtig god profil og skrive de rigtige ting, det er, at nogle af de ting, som handler om face-to-face, det bliver et problem for dem. Det er også derfor, en person, som jeg kan skrive en bog, der sælger, fordi at det der med at have psykisk robusthed til at tage initiativ og være modig, og gå hen til folk og sætte sig selv på spil, det er sådan set rigtig svært. Og det er godt nok der, de fleste folk stadigvæk møder hinanden, for det er altså kun 9%, der møder hinanden på nettet. De andre, de møder altså hinanden i virkeligheden. Kræver det mere, det der med at skulle gå hen til nogen, uden man har... Ja, det kræver meget mere, fordi jeg ved jo i virkeligheden ikke, hvis jeg ikke
har lært, og det lærer jeg jo ikke på nettet, det lærer jeg ved at gå ud og prøve det i virkeligheden, at læse dine signaler. Så hvis jeg ikke kunne se, at du lige flirter, og du flirter på en rigtig måde, og det går hurtigt, det er små millisekunder, det handler om, hvor vi finder ud af, okay, kiggede du lidt længere, eller kiggede du bare lige tilfældigt forbi mig? Og hvis jeg ikke lærer at afkode de signaler, jamen, så er det rigtig svært, og så er det meget nemmere. Og det er også derfor, at nogle fyre, de ender op med, de er godt trænet, de er vant til, at de skal se godt ud, og så står de lige på en bar fyldt med kvinder og på Tinder. Ikke og swiper. Så det var altså nogle af ulemperne, kan man sige, men hvad, helt kort, hvad er nogle af fordelene? En stor fordel er, at du får et meget større mængde, du kan kommunikere mange flere og møder mange flere folk, end du kan gøre. Hvis du går ned på din bar, så er der måske 50 mennesker, men er du på Facebook, er du på nogle af de her online datingsider, så er du et kæmpestort vel, og du kan søge meget mere effektivt. Mm. Jakob, du bliver heldigvis hængende her, fordi senere så skal vi se på det her med profilbilleder, for det er altså ikke ligegyldigt, når du har lavet profilbillede, om du viser den højre eller den venstre side af dit ansigt. Det vigtigste ved en netdatingprofil er klart billede. Det skal vise, hvordan man ser ud nu, og det skal ikke være fra den gang, man måske bare så mere fedt ud. Ja, afspejle sandheden. Det vigtigste på en netdatingprofil, det er et billede, der fænger. Og så vil jeg sige, at det er meget vigtigt, at teksten er i orden, og man er ærlig i sin tekst. Billedet er ligesom det, der giver dig det første indtryk, om du har lyst til at læse videre og lære mere om personen. Det var faktisk sådan, vi fandt hinanden. Ja. Og nu er vi gift på andet år. Så det lykkes. Når man vælger at date på nettet, så er der altså forskellige ting, man skal være opmærksom på, hvis man gerne vil opnå succes. Ja. Velkommen igen, Jakob de Lichtenberg. Du tak. Er stadig med os. Du forsker i netdating. Og det, vi hører folk sige her, det er jo det her med, at profilbilledet betyder meget. Det skal være et godt profilbillede, men det skal også være sådan retvisende. Hvordan passer det med forskningen? Det passer rigtig, rigtig godt. Når man sådan undersøger de store amerikanske datingsites, hvor der er flere millioner brugere, så kan man se, at profilbilledet er det vigtigste. Men ikke, det er ikke bare vigtigt. Det er så vigtigt, at det farver vores opfattelse af folk så meget, at hvis man faktisk sammenligner, hvis folk skal score folks personlighed for det, der er skrevet, og så billedet, så er det fuldstændig lineært. Det vil sige, at dem, der ser godt ud, dem scorer man også, som har en fantastisk personlighed. Dem, der ikke ser så godt ud, okay. De har også en dårlig personlighed. Okay. Så det betyder altså så meget for os, det bliver kaldt inden for psykologi, det bliver kaldt halo-effekt. Den har en glorie, der viser så noget, og der billedet. Nærmest, hvad man skriver i sin profil, så er det sådan lidt, ja, hvis billedet ikke er godt, så kan du skrive så kan det du skrive sjoveste hvad nogensinde. Jeg har et godt billede, men jeg har også en kæmpe idiot. Ja. Det vil folk ikke opdage. Nej, det vil de ikke. Man kan sige, at de har faktisk forsøgt at gøre det, at de har fjernet profilteksterne fra nogle profilbilleder, og så se, hvad folk scorer med og uden tekst, og der scorer dem præcis det samme. Okay. Nå, det er da meget utroligt. Altså, er det så forskelligt, hvordan mænd og kvinder skal se ud på deres profilbilleder? Ja, det her, hvor forskningen begynder at blive rigtig sjov. Og det, der er med forskning, det er, at det viser, at hvis man skal som mænd vise sig frem, så det her med at smile og sådan noget, som vi traditionelt tænker, det er rigtig positivt. Det er faktisk ikke særlig godt som mand. Det er meget bedre ikke at kigge ind i kameraet og lade være med at smile, ligesom være den store mand, der den ensomme ulv, der kigger ud i horisonten, den stærke klippe. Og så er det præcis det omvendt for kvinderne. Kvinderne, de skal kigge ind i kameraet, de skal smile, de skal være flirtende, de skal være imødekommende og positive. Det er simpelthen det, der gør, at man møder flest. Mm. Det er meget interessant, Jacob, fordi vi lavede så et lille eksperiment på Facebook, hvor vi simpelthen lagde to forskellige billeder op af to personer. Og dem ser vi her. Altså, det er henholdsvis Frederik op foran, og så Katrine for neden. Og så bad vi Godaften Danmarks brugere ind på Facebook om at sige, hvad for et billede synes de ligesom bedst om af dem her? Ja, og dem, der rater allerbedst, det er faktisk det, der hedder nummer to billede af Frederik. Altså det, hvor han smiler faktisk, så det burde det egentlig ikke være. Og Katrine, billedet nummer 4 der, det er de to, som vores bruger bedst kunne lide. Altså, hvordan passer det? Passer ikke helt med det, du siger? Nej, det gør det ikke, men det er nemlig rigtig interessant, fordi her, hvor psykologi tit bliver rigtig spændende. For det er rigtig tit, så kan man se, der er forskel, hvad folk siger, de godt vil have, og så den adfærd, de udviser. Og lige præcis det her er rigtig interessant, fordi normalt, så vil vi nemlig sige, at vi kan godt lide det positive og mødekomme, godt, at folk smiler. Det er også det, der er mere sådan æstetisk pænt. Men om det er dem, vi har lyst til at kontakte, det er dem, vi fortæller, når vi ser et billede, en historie om, som er interessant for os, jeg vil være sammen med ham, eller ham med ham den søde. For det er faktisk ikke nok bare at være den søde fyr, man skal også være ham, der er attraktiv. Mm. Så det her, det handler om, hvad der faktisk ender op i møder, hvor det her, det handler om, hvad folk synes er et pænt udseende, og det er ikke det samme. Vores bruger har været så søde at skrive en masse kommentarer også. Karina Bengtsson har blandt andet skrevet, at hun kunne bedst lide nummer 2 og nummer 4, altså de to, som flertallet godt kunne lide. Hun skriver, øjenkontakt, så føler jeg, at de kigger på mig og er interesseret i mig. Ja. Det passer jo meget godt. Og det passer rigtig godt til virkeligheden. Altså det passer godt, når vi står sammen, det er klart, at så øjenkontakt til, det handler om opmærksomhed. Men det, der er sandheden, det er, at vi lægger så meget betydning i billederne, at vi fortæller os selv nogle historier omkring, hvad der er på billederne. Og der er de historier, vi fortæller om, heldigvis mænd og kvinder, er altså forskellige. Mm.
Lad os lige springe lidt til, hvad der så gerne må være på de her billeder, ja. Fordi det er noget med, at mænd faktisk gerne må vise muskler også på deres billeder. Altså, det er sådan, generelt, det troede jeg var sådan lidt en kliché. Jamen, det er lidt en kliché, men man kan se, at generelt så det at vise kroppen er faktisk meget godt. Ikke? Og det er Frederik i fuld gang med. Og det er han fuld i gang med, ja. Og det virker rigtig godt, når man er 18. Okay. Og derfra, jo ældre man bliver, så kan man se, så falder effekten rigtig meget af at vise muskler. Så det falder altså mere og mere, jo ældre man bliver. Hvorimod den kvindelige pendant, altså det her med at vise kavalergang, ja. Der når man er 18, der virker det også ret godt. Men så stiger det og virker bedre og bedre. Har vi heldigvis og man også kan se, at man kan se, at når man bliver over 30, så får man faktisk 80% flere henvendelser, hvis man viser kavalergang som kvinde. Og ja, så er der noget, som jeg synes er meget interessant, det her med, hvilken side af ansigtet, man skal vise betragteren. Altså, ja. Det tror jeg slet ikke gør nogen forskel. Nej, det skulle man ikke tro, men altså forskere, de laver en masse forsøg, men der er en masse forsøg, hvor man tager billeder af begge sider af folk på samme tid, så man ved præcis, det er det rigtige ansigtsudtryk. Ja. Og så viser man en masse mennesker, og så siger man, hvad synes du er æstetisk pænest eller æstetisk mest behageligt? Og der kan man se, at venstre side, altså når jeg kigger, så er det din venstre side, ja. Den er altid pænest. Og vi ved ikke rigtig hvorfor. Altså, der er en masse gæt på det fra forskerne. Det vil sige, at nogen tænker, at det er noget med, hvordan vi processerer ting i hjernen, eller det har noget at gøre med, hvilken læseretning vi har, eller hvad for nogle følelser, vi kan vise med forskellige dele af ansigtet. Altså, det er, når du kigger på mig, ja, så er det, der opleves som venstre for dig, ja, altså min højre side. Lige præcis. Den skal du vise frem. Den er så smuk i forhold til den anden. Tak. Jeg er også altid en total idiot herovre. Ja, det er et godt tip derude. Det er altså simpelthen venstre side for den, der kigger, du skal have frem. Så altså din højre side. Så er der også noget med antallet af billeder. Bare lige helt til sidst. Hvor mange billeder skal man cirka have? Vi er helt tilbage til det her med, at når man er på online dating, så vil man rigtig godt vide, hvem er det, vi har med at gøre. Og der kan man se, at vi vil godt ligesom være sikre på det. Det kan være en vis sikkerhed, og et godt billede kan ligesom sådan være, okay, det er jo heldigt. Men det viser faktisk, at jo flere billeder, man lægger på, jo flere henvendelser får man, jo flere kontakter bliver der skabt. Og der kan man se, at når man rammer omkring de 8 billeder, så er det der har man faktisk 20-40% flere kontakter, der bliver skabt, hvis man skriver til folk, hvis man har de billeder liggende. Okay. Og til sidst derudover, så begynder man at blive lidt træt af folk. Tusind tak skal du have, Jacob. Ja, du er lidt for glad for det. Ja, nu er der for mange. Tak fordi du var, Jacob. Det var slet. Dejligt. Nå, jamen skoleåret, det starter jo på mandag, og der er ikke kun en ny skolereform, eller det er der. Der er ikke kun en ny skoleår, der er også en ny skolereform, hvor der også er mere bevægelse på skemaet. Ja, hvorfor bevægelse, det er godt for indlæringen, og hvad eleverne siger til det, det kan du høre på mandag. Så god aften Danmark, og god weekend. Thank you.